Tanka, Danmarksmester 15-16, hvordan føles det? Det er dejligt. Det er et stykke tid siden, så ja, det er rart at være tilbage på tronen. Hvad er det, der gør, at det er jer, der står mesterskabet, sådan som du ser det? Nej, vi er det bedste hold. Der er ikke andet end det. Og så har vi spillet en stabil sæson, og det er det, det handler om. Stabilitet frem for alt. Vi lukker ikke så mange mål ind, og vi begynder at score mål, så der er ikke noget ikke at være glad for. Du har prøvet det nogle gange før. Hvordan føles lige præcis det her mesterskab? Jamen, det da jeg prøvede det, der var ligesom tre streg, ikke? Så på den her måde, så det er dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Så nu får vi lov til at fejre det en lille smule, og vi har heldigvis en uge til kamp, så man kan drikke på øl og hygge sig og nyde det, fordi vi har arbejdet hårdt for det her, og vi har gået benhavn efter det, både mentalt og fysisk. Har det været en spændende sæson, så vi udvikler os hele tiden, og vi bliver kun bedre. Hvordan skal det fejres? Det er et godt spørgsmål, men der skal i hvert fald være en hel masse øl involveret. Du plejer at styre musikken i omklædningsrummet. Skal du også være DJ på dansegulvet så? Det kunne meget vel være, at jeg styrer DJ-pulten i aften. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.